Den mentale kriger her. Og en lille hilsen ned fra Athen af. Jeg sidder nede i Athen lige nu og kommer til at tænke på, at der er nede sådan en fodboldspiller, som har været skadet lang tid. Han bruger 6, 7, 8 timer om dagen på skadebehandling ved siden af hans træning. Det bringer mig lidt tilbage til, at jeg har coachet nogle spillere, som hvis allerhøjeste ønske det er at sidde i den her situation. Rigtig mange spillere, de ønsker at kunne få en god karriere i udlandet, eller en landsholdskarriere, eller komme til at leve af at spille professionel fodbold, eller hvad målene nu engang ellers kan være i deres liv. De måske ønsker at være direktør, eller den bedste i det, de nu engang foretager sig. Det, som der tit viser sig, det er, at når folk de har en eller anden drøm, så er de slet ikke klar over, hvad det kræver at nå dertil. De tror ligesom, at hvis man går ud og træner det, som de andre træner, jamen, så bliver man rigtig god. Jeg må bare sige til jer, venner, at store mål, de hænger sammen med meget hårdt arbejde. Man kommer ikke til at leve af professionel fodbold, hvis ikke man kommer til at ofre rigtig, rigtig mange timer på det. Når en spiller vælger at bruge en 6, 7, 8 timer om dagen på at få behandlet sine skader, og han derefter går ud og træner, så er det ikke fordi, han har tid til at tænke på, at han ikke gider, eller prøve at høre, det er med hårdt. Nej, det er simpelthen noget, du skal. Hvis du gerne vil nå op på øverste hylde, og du gerne vil opnå dine mål, så er du nødt til at gå længere end alle andre. Det nytter ikke noget, at du har en eller anden urealistisk drøm i forhold til, hvad det er, du skal arbejde på den. Jeg har det sådan, der er ikke nogen drømme, der er urealistiske, hvis du laver et rigtigt stykke arbejde. Men du kan ikke sætte dig hjemme og tænke, jo, jeg vil gerne have en masse penge, og så forvente, de kommer væltende ind ad døren. Du er nødt til at være klar over, at du skal ud og lave et stenhårdt stykke arbejde, for at kunne komme til at tjene rigtig mange penge. Og skal du ud og have indfriet din drøm som fodboldspiller ind og have betrådt de største arenaer i verden, så skal du også være klar over, så skal der eddermame have løbet mange kilometer. Fordi der er mange, der gerne vil ind i den drøm. Der er rigtig, rigtig mange, som ønsker at betræde den græsplæne, som du også ønsker at betræde. Så til dem, der kan jeg kun sige, at hvis ikke at du har viljen til at indfri din drøm, så svarer det sig til, at du skal være slagter uden at have en kniv i hånden. Der kommer aldrig nogensinde til at gå. Du er fandme nødt til at tage kniven op og begynde at skære i kødet. Og sådan er det også her med fodbold. Hvis du gerne vil have indfriet din drømme, så er du altså nødt til at finde viljen frem. Du kommer aldrig nogensinde til at nå det uden viljen. Så kan det godt være, at du har en drøm, og du synes fodbold det er skideskægt, men det kan ikke stå alene. Så du er nødt til at få pudset din vilje an, og så komme ud og så få knoklet igennem. Den fysiske grundform, det er den, man kan forvente som fodboldklub, hvis man godt vil nå noget, at den har du taget hånd om. Den fysiske form, den skal du selv sørge for. Sørg nu for, at du får taget din løb uden for fodbold, sådan at når du kommer til fodbold, så kan man i hvert fald sikre sig, at man er i fysisk velfærd, sådan at man kan spille alle sine kampe på fuld gardiner. Det var lidt herfra. Tak for i dag. Hej.